Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen her til dagens udsendelse. 6 tip til, hvordan du kan sælge noget mere i din webshop. Hvad du kan gøre også for at forbedre den, så den rent SEO-mæssigt. Vi kommer ind omkring nogle gode ting her, som er relativt nemme at implementere. Og en masse tips og tricks til, hvordan du nemt kan komme i gang. Lad os tage den her med konverteringen på sejlet først. Jeg har skrevet seks gode tips ned her, som jeg gerne vil løbe igennem med dig her i dag. Noget af det, som man jo selvfølgelig slås lidt med, når man har en webshop, det er, at der er relativt mange, der dukker ind i kurven på ens webshop, men de får ikke rigtig handlet noget. Og hvad kan vi så gøre ved det? Der vil jeg gerne vise et, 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 et trick her, som, som faktisk fungerer rigtig fint. Det kræver selvfølgelig, at man har lyst til at give folk en rabat. Men ikke desto mindre, så har jeg testet det på rigtig mange forskellige webshops. Langt de fleste webshops opnår en større konvertering i kurven, altså dem, der rammer din kur, rent faktisk ender med at købe noget i forhold til, at de bare forlader kurven og ikke rigtig forhandlet i din webshop. Tippet er måske lidt, kan vi sige, lidt våget eller sådan lidt, men man skal i hvert fald lige teste det af. Om ikke andet, så kan du køre det en periode og se, om du har fået mere på bunden, end hvis du ikke har gjort det. Tippet her. Det er sådan lidt specielt. Der er ikke så mange, der gør det endnu, men jeg tror, at der er flere og flere, der kommer til at gøre det. Jeg har lavet en pop-up her, som dukker op ind i kurven. Det vil sige, når folk de har puttet noget i kurven, så ryger det ind på kurssiden. På kurssiden, der bliver der efter en 3-4 sekunders tid kastet en pop-up, hvor de kan få en rabat. Så kan det være, at du sidder og tænker, så skal de udfylde med en e-mailadresse, og så kan vi jo så give dem en rabat der. Ah, det skal de ikke her. Når de er nået så langsomt til kurven, så er jeg kun ude i en eneste øvelse, der får dem til at handle. Det har jeg så valgt at gøre på den her måde på t-shirten.dk. Det har fungeret rigtig fint. Der er her de sidste syv dage lidt statistik på det her der har været medlemmer, altså eksisterende folk, der har tegnet op til nyhedsbrevet tidligere. Der har været 44 mennesker, som har ramt den, og der har været 48,4 procent, som faktisk har taget, taget, eh, sagt, som faktisk har takket ja tak til at få den her rabat. Så er der i 299 gange, den her den er blevet submittet, det svarer til 27,7 procent. Og nu tænker du sådan lidt, jamen var det ikke noget, man bare skulle give en rabat, men kun 27 procent har sagt ja. Ja, det er ikke alle, der vælger for rabatten. Vi kan lige prøve at se, hvordan sådan en pop-up ser ud. Hvis man kommer ind på siden, man ikke er medlem af nyhedsbrevet, så ser den ud som følger. Og øh, jeg tror bare, vi ryger direkte over edit-formen her, så kan vi se den med det samme. Den måde, den ser ud på, det er som her. Spar 10% på Altikuren. Automatisk klik her og få 10% rabat på Altikuren. Ellers tak. Jeg betaler fuld pris. Ingen tilmelding, blot en rabat til dig. Ikke desto mindre er det sådan, at I ikke alle vælger at klikke på den. Og det kan jo være ret besønderligt. Men det er altså med til at øge konverteringen i kurven, altså på din website, når folk de bliver præsenteret for sådan en rabat her. Jeg vil sige, det er sådan, at der er mange, der tænker, at det er jo bindegalt. Men omvendt, hvis man tester det af, og det viser sig at være noget, der faktisk giver dig nogle flere penge på bunden i din webshop, så kunne det jo godt være værd at teste af. Jeg plejer gerne at teste af på dem, som jeg hjælper, og det plejer at fungere rigtig fint. Der er selvfølgelig nogle steder, hvor det ikke virker, men så er det testet af. Sådan hænger det sammen. En anden, et andet tip, det hænger også lidt sammen med e-mail marketing. Det er jo ikke e-mail marketing som sådan, det her var jo en pop-up. Men et andet tip, det er at lave en browser bandment Email, altså et flow, der hedder, når folk har besøgt dit site, så kan løbe efter dem med de ting, som de faktisk har kigget på, men ikke som kom i kuren. Man kan sige, at den her med at komme i kuren, det giver sådan en tabku. Den er sådan rimelig standard sat op alle steder, men der er faktisk mange steder, hvor jeg ser, at folk glemmer at lave browser Bandman flow. Lad os lige ryge over på tavlen en gang, så de kort skal se hvordan sådan et, et, flow her, det kunne se ud. Fordi det er i, i al sin enkelhed, sådan en slags, vi løber efter kunden, eller den besøgende, de er jo ikke kunder er endnu, vi løber efter den besøgende, når de rammer vores side. Det vi gør, det er et eller andet sted relativt enkelt. Det vi gør her, det er, at når folk de kommer ind på vores side, og de vælger at mærke er medlemmer af vores nyhedsbrev, eller vores kundeklub, hvad man nu vil kalde den, jeg vil aldrig kalde det et nyhedsbrev, Og for slutbrugeren, det plejer jeg gerne at sige, jeg plejer gerne at kalde det en kundeklub, en VIP-klub, et eller andet spændende, som er sådan lige lidt federe end bare at modtage et nyhedsbrev. Når folk kommer ind på sitet her, og de surfer rundt, kigger på nogle forskellige produkter, og de sådan set forlader siden igen uden at have været i kuren, det vil sige, de har ikke rigtig været inde der, og man kan begynde at få nogle penge ud af dem, så gør jeg det, at jeg bygger et browserband, man flyver op, og det betyder sådan set, at vi her laver en e-mail, der automatisk tager de produkter ned, som personen har kigget på, eller de kategorier, som personen har kigget på, og sender til dem her der skal man selvfølgelig være lidt forsigtig, fordi det kan jo ikke noget noget hver gang, at en person kommer ind på hjemmesiden, og man jagter dem med en e-mail. Så jeg plejer gerne at sige, sådan syv dage en spæring på den der, der hedder syv dage på en browser bandprint, -band, altså folk kommer ind på sitet, vi strikker noget kommunikation sammen, nogle forskellige produkter sammen af det, de har kigget på, og sender til dem en e-mail her. Den skal man kun have en gang hver syvende dag. Så kan man sige, hvis det er højtid for ens webshop, man nærmer sig jul for eksempel, der er mange webshops, der tjener rigtig mange penge op til jul, man har måske et site, man sælger nogle, nogle påske ting på, eller hvad det nu kan være, man har med at gøre nogle forskellige højtider, så kan man justere den her lidt ned og sige måske bare tre dage eller to dage, så jagter man folk igen, fordi der er da også lidt mere en sense for den de har lyst til at købe noget. Hvad skal med den her mail indhold? Jo, det er jo sådan, hvis vi lige zoomer ind på sådan en mail der engang, så vil jeg bygge den op på følgende måde. Der er jo selvfølgelig i toppen vores, øh, vores topbanner, jeg skriver bare top her. Det er sådan et logo, hvad det nu kan være, det har vi altid. Det første produkt, jeg så vil vise her, det er simpelthen nogle af dem, de har set, altså noget, de har set på. Og så vil jeg hernede under lave et, øh, sådan en, en, lille tabel, kan man sige, bestående måske af seks produkter, eller ni produkter, alt afhængig af, hvad man har lyst til, hvor jeg vil tage de mest solgte produkter lige nu og fylde ind, eller dem, der er den største sandsynlighed for, at personen vil købe, når de kigger på dem her. Den her nede, den kan jo klare ganske enkelt og fint at fylde ind i, lige så vel som Klaviyo, hvis det er det, man bruger også, selvfølgelig også kan klare at lave en browser bandband Men det her med lige at fylde et par ekstra produkter i hernede i bunden, det er altså med til at øge konverteringsraten og salget i den her. Der er måske en grund til, at de valgt at købe produkter, men så kan de lige blive inspireret af noget andet. Hvis man gør det, at det automatisk bliver fyldt ind med det, der bliver Første omgang, det som der er størst sandsynlighed for, det kan være, at det er, nu siger vi bare noget, det er de første to produkter. Og så de resterende fire produkter her, den der, den der, den der, den der, det er så dem, der bliver solgt flest af på webshoppen lige nu, der bliver fyldt ind. Og så har vi faktisk lavet en god måde at, kan vi sige, sælge nogle produkter på, inspirere folk til at få købt noget af det, som de måske ikke lige så, da de ramte webshoppen. Så det er sådan, en browserbandbindmæl i min verden skal bygges op. Husk spæretiden, syv dage. Klæbio har det vist nok med, at den sætter det op til 30 dage. Det er alt for meget. 7 dage, det er rigeligt fint. Så kan man godt tillade sig at sende mail igen til folk. Det gør egentlig ikke så meget. Vi skal ikke være så forskrækket over at sende mails til I, eller sende mails til folk. Vi skal ikke være så forskrækket over at sende de her browser mails til folk. De har været på sitet og udvist en interesse. Så er det også færre nok at udvise noget interesse over for dem. Så det var sådan set tip nummer to bare de her to ting her, det kan godt øge din omsætning i en webshop ret betragteligt. Noget andet, vi skal have gjort, det er jo det her med SEO-optimering. Det er jo blevet noget værre fordi der er jo kommet nye regler og spamregler og sådan noget. Men det er ikke fordi, at vi skal ændre så frygtelig meget. Vi skal bare lave kvalitetsindhold. Når vi laver kvalitetsindhold, så vil jeg godt vise en, et eksempel på en landingpage, jeg har lavet her på t som er et eksempel, der indeholder en hel masse ting her, som et eller andet sted at det, som, vi skal have, når vi har en, en side, vi vil gerne have, at, at Google ligesom tager til sig og begynder at indeksere. Vi har en video, vi har en tekst i toppen, vi har selvfølgelig nogle produkter. Og så har vi her et billede. Vi har formateret vores tekster, så vi har en H2, vi har en H3, vi har tekstafsnit hernede af, vi har interne links, vi har formateret vores indhold, så vi har nogle punktopstillinger, vi har nogle, fine afsnit hernede af, som er med til at underbygge, kan vi sige, sitet her. Det her stykke content her har selvfølgelig taget relativt lang tid at lave, men ikke desto mindre, så ved jeg bare, at når man laver et stykke indhold, der er så gennemarbejdet som det her, det er måske i virkeligheden sådan lidt overkill -agtigt. Men det kan man måske godt lige have opfattelsen af. Men det her med, at man lige griber fat i det på sin landingpage og virkelig laver noget indhold, som er gennemarbejde kvalitativt rigtig godt, det giver dig altså en større chance for at komme til at rank på Google. Det handler ikke længere om, at du laver 50 indlæg, det har du aldrig rigtig gjort. Men der er jo nogen, der har, at det her chat det bliver frigivet. Jamen, der bliver det mere eller mindre bare tæsket sted med indhold. Man man bankede blogs op, og de kom også til at virke i starten. Man fik noget trafik, så blev Google bedre til at sortere i det her, og nu har man så ligesom sagt, nu skal det altså kvalitet, det skal være gennemarbejdet indhold, så lav få, men gode, kan vi sige, blogs på dit site, går rigtig meget ud af dine landing pages, så vil du alt lige komme til at ranke bedre på Google, end hvis du bare laver noget sådan lidt quick and dirty, så kan man selvfølgelig købe det hele igennem noget adspend eller noget Facebook markedsføring eller TikTok eller hvad man nu vælger at markedsføre sig på, hvor ens bruger nu er han. Men det er altså federe at få organisk trafik, og du kan også sige, at jo bedre, jo bedre dine tekster de er på dit site, jo mere har Google Ads også arbejdet arbejde med, fordi Google Ads også begynder at crawl sites og tjekke dem, hvad er det for nogle sider det her, og få lavet nogle rigtig fede kampagner ud fra det indhold, der er på sitet. Så det handler altså om, uanset hvad, og få skabt noget kvalitetsindhold på dit site, så har du altså bare en langt større chance. Så er der et tip nummer 4, og det er sådan lidt, øh, ja, man kan egentlig sige det er relativt enkelt. Send flere nyhedsbreve. Der går måske meget i i den her, men nyhedsbrev er altså en kilde til omsætning. Det er i forhold til den indsats, du skal lægge på at sende et nyhedsbrev, så er det rigtig meget værd at få de her nyhedsbrev sendt. Så jeg vil sige, hvor mange skal du sende? Altså mindst to om ugen, jeg meget gerne tre. Og det du skal gøre her, det er, at du skal sørge for, at du har lavet en god segmentering. Så skal nok et par videoer hernede under, så du kan kigge på de der ting omkring segmentering og sådan noget. Men det handler om, at når du laver dine din udsendelser, at dem, der er meget aktive i din nyhedsmails database, eller de meget aktive medlemmer i din, i din kundeklub, eller hvad du nu kalder dem, jamen, de skal have to mails om ugen, og dem, der er mindre aktive, de skal have en uh, mail om ugen, og dem, der er rigtig lidt aktive, de skal måske have en mail hver 14. dag, eller hver tredje uge, eller måske hver fjerde uge. Men det, det handler om her, det er, at du altid sender to mails afsted om ugen, og nogle gange tre mails, hvis det er sådan er højsæson, eller det passer rigtig godt ind i det højsæson, ikke Black Friday her. Det kan lige så godt være, at du sælger havemøbler, det er ved at blive for vi laver tre e-mails om ugen fra nu af, og så indtil, uh, indtil højsæsonen har lagt sig. Det er lige så fint, det, det handler om her, det er, at du får kommunikeret, og du får sendt nogle flere nyhedsbreve, så vil du tjene flere penge. Ja, der er flere, der melder fra. Fred være med det. De vil have der meldt fra. Alligevel, de vil aldrig have købt noget. Anyway. Så er der tip nummer 5. Og det er sådan måske lidt nørdet i virkeligheden. Jeg kunne godt tænke mig at udfordre dig lidt på at holde bedre styr på dine data i din webshop. Og her er der snakker jeg ikke sådan noget, du skal jeg lige have fundet det her. Jeg har faktisk ikke lige fået den gjort klar. Jeg kan ikke lige vise koden. Jeg snakker ikke her om, at du skal lave en Google Analytics eller et andet måleprogram og skal gøre en hel masse ting ud af det. Det er slet, slet ikke det, det handler om her. Det, det, det handler om her, det er, at du har fuldstændig styr på dine data indtjeningsmæssigt i din webshop. Hvor mange penge tjener du hver dag? Hvad skal der til, for at du kan få, få gang i din forretning? Jeg vil godt vise dig her et relativt simpelt regneark, som jeg har lavet som jeg udfylder hver eneste dag, når jeg, når jeg kommer ind her på, øhm, på, på, kontoret her. Det er vigtigt, at jeg får det her gjort hver dag. Fordi hvis jeg får udfyldt det her hver dag, så er jeg fuldstændig styr på hele forretningen. Altså i, sådan kan vi sige, i ordentlige termer, det vil sige, at jeg kan tilpasse min annoncering, jeg kan finde ud af, min nyhedsbrev de virker har jeg købt for mange varer ind, af alle de her ting? lad os prøve at kigge på det gang, fordi det godt virker meget voldsomt, når man lige sidder og siger det, men det er faktisk relativt simpelt. Det er et super, super godt tip, og jeg ved, at det virker. Hvis vi lige zoomer en lille smule ind her. Det, som jeg gør hver dag, det er, at jeg går ind og siger omsætning minus moms. Hvor mange penge har jeg omsat for i min webshop? Det bliver simpelthen udfyldt her for hver eneste dag i den her testcase, der hedder t Hvor mange penge har jeg solgt fragt for? Det står også her hver eneste dag går jeg også ind og sørger for, at det bliver udfyldt. Hvor mange varer, altså mit vareforbrug, hvad har jeg brugt af penge på at købe varien, som blev solgt samme dag? Hvad har jeg købt for at fragt? Det giver mig et overskud den pågældende dag. Så har jeg, hvor mange penge jeg har brugt på Google og på Facebook, hvis man kører noget andet, jeg har brugt lidt TikTok på et tidspunkt, det er så stoppet igen. Det virker ikke rigtigt for t-shirtens vedkommende. Jamen, så har jeg jo her en, et overskud per dag. Så har jeg hernede, hvor mange ordre, der jeg har fået, hvad mit dækningsbedrag, hvad jeg har tjent, Æh, per ordre det har været, hvad min gennemsnits basket size den var den dag, og hvad jeg har betalt for en given ordre. Herover der har jeg så et øh, for måneden akkumuleret op mit overskud, der tjente jeg så 15.000 kroner i, øh, det var så i februar måned her. Men det her med lige at fylde de her tal ind, det er altså med til at sikre, at du ikke løber ud i skoven med din webshop. At du kan lægge en strategi, der siger, jeg er egentlig ikke så meget, jeg vil selvfølgelig vil jeg gerne tjene penge, men man kan sige, at jeg er også klar på at bruge nogle penge lige nu. T-shirten bliver brugt nogle penge på og vækste den her webshop. Ret mange faktisk. Så længe den bare giver et lille overskud, så er jeg rigtig fint tilfreds med den her webshop. For der ligger en meget stor vækstrejse fremadrettet for den her shop. Det, det, det er sådan noget med sidste den for 1,3 millioner i år, skal den for 5 millioner. Hvor mange penge jeg skal tjene på den? Ja, jeg vil selvfølgelig gerne tjene nogle penge på det. Men så længe det hele holder sig hjem, og der er et fornuftigt overskud, og man kan betale nogen, der pakker varen og sådan noget, så er det fint. Den skal nok komme til at tjene penge og skrue ned for markedsføringen, der er blevet etableret et brand. Jeg har fået lavet en masse modtagere til min, til min kundeklub-mail, og jeg har i det hele taget fået bygget en volumen op og en identitet op ud på markedet omkring den her webshop. Men det er så strategien for den her webshop. Hvis du har en anden strategi, så skal du selvfølgelig tilpasse den i forhold til de tal, du, du skal være tilfreds med i dit regnark. Men det her med at lave det her regnark her hver dag, følge op på de her mål hver dag, det giver dig altså en super mavefornemmelse af, hvad der foregår derude. Og det er altså også med til at øge bundlinjen i din virksomhed. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Så har jeg lavet et, et tip her. Jeg har skrevet et tip her, der er brug video. Hvis, lige, hvis vi vender tilbage til den her landing page, som jeg før viste med, med jeans til mænd, så øh, vil jeg jo godt lige vise en video, jeg har lavet her engang. Videoen her, den er jo så de her små 41 sekunder lange. Jeg håber, du stadigvæk har valgt at se med. Den her video her, den kan godt virke. Jeg synes selv, den er blevet ret god, men jeg har jo ikke været på stranden og optaget de her ting. Jeg har ikke lavet øh, nærbilleder af de her jeans. Jeg har ikke gjort alle de her ting her. Det er noget, som jeg har, kan man sige, købt mig til ved hjælp af stokfoto, øh, som jeg så klippet sammen. Jeg vil godt lige vise eller fortælle, hvorfor jeg har lavet en video. Fordi hvis I kigger på videoen her, så er den med til at underbygge hele seo på det her website. Det, det handler om her, det er lækre, klassiske jeans- og korbøjsbukser til manden. Jeg vil gerne findes på noget med jeans- og korbøjsbukser til mænd. Og det, der så står eller til en mand, herovre der står der så jeans- og korbøjsbukser til, til mænd. Det er simpelthen videoens navn, og det er med til at underbygge SEO-værdi på site her. Noget andet er også, så kan få folk til bare lige at se lidt af videoen, de behøver ikke se det hele. Hvis de bare ser en 5, 10, 12, 15 sekunder, 20 sekunder måske, jamen så er de allerede begyndt at involvere sig i siden her, og synes måske, nå, det var da meget fedt det der. Jeg skal da også have de her kropkebukser, lad os lige se, hvad der er udvalgt længere ned på siden, og så scroller de ned over sitet. Det vil sige, det er både til, det er både lavet sådan rent SEO-mæssigt, fordi det, Google elsker, når vi bruger YouTube-videoer på vores website, fordi det kan Google godt finde ud af en. Der er jo det er jo det samme selskab, så Google og YouTube, de jeg vil ikke sige, de deler ikke algoritmen, de ved godt, hvad der sker, de samlæser data. Så på den måde, der kan man sige, at når en video, den bliver fundet på YouTube, bliver set på YouTube, jamen så jagter vi i kåsøjen også organisk brugeren rundt på YouTube med vores YouTube-kanal. Den er jo meget lille nu, 10 det er jeg godt lavet. Men det skal nok vokse, det tager jo tid. Men det her med at lave de her videoer, det er altså med til både at sørge for, at der er noget indhold, folk kan blive underholdt af. Det vil vi rigtig gerne. Vi viser også, at vi gerne vil holde folk lang tid på site. Vi viser også, at vi har et budskab. Der er ikke noget øh, tale i den her video. Det er ren musik, der kører ind over. Og det er jo også et eller andet sted fint nok. Man kunne også lave et fedt speak, men det der med at lave et speak, det er bare svært. Så det har jeg valgt ikke at gøre på den her video her, men bare det at strikke den sammen, lægge den ind og kalde den videoen det samme, som man gerne vil blive fundet på. Og så skrive den tekst rundt om videoen, der ligesom skal forklare, hvad videoen går ud på, og videoen underbygger det her, der står rundt om i teksten, så er man er altså noget rigtig langt. Nu kan jeg være tænke og tænke, det lyder skidesmart det der, men hvordan får jeg fat i de her videoer? Jeg bruger to forskellige steder. Det ene sted, der henter video, det andet sted, der henter musik. Og det kan man sige, det koster måske 1500 kroner om året for videoerne. jeg tror, det koster cirka det samme for musikken. Til gengæld, så er det royalty free. Jeg kan bruge det til det, jeg har lyst til, når jeg vil, hvor jeg vil, til de kanaler, jeg har tilmeldt på, på de her to... Øh tjenester, der er selvfølgelig tilmeldt både Morningshow.dk, som er The Morning Show YouTube kanal, du sidder og kigger på her. Jamen, lyd og billeder og effekter og afslutningsmusik og sådan noget kommer også herfra. Og så er selvfølgelig tilmeldt t-shirt'en også. Men de to øh, systemer, de, det er ene sted, det her, det hedder artgrid.io. Super, super fedt sted. Der er stort set alt, hvad man kan forestille sig af forskellige... Øh, hvad det hedder video herinde. Og man kan også godt vælge at købe musik herinde, det har jeg valgt ikke at gøre. Der bruger jeg noget andet, der bruger jeg noget, der hedder epicsound.com. Og det er nok fordi, jeg startede med at bruge dem. Der er ikke rigtig nogen rabær, der hente ved at samle det. De kan måske give cirka det samme. Men herinde, der er også millioner af øh, musiknumre og lydeffekter, og der er masser at hente herinde. Og det er bare med til at kunne underbygge og lave sådan en video. Så klipper jeg så sådan en video her sammen, den klipper jeg sammen i Final Cut Pro. Det kan man jo bruge noget, iMovie, eller hvad man nu sidder med, fordi det er ikke særlig komplekst det her. Det er bare en række stokvideoer, der er sat efter hinanden, og så er der lagt sådan en lille fader ind over, et stykke musik under. Det kan uh, gratis uh, en, en service, en klippeservice sikkert med garanti godt klar, men det er med til at underbygge det. For nu lavet de her videoer her, det er super vigtigt for din kanal. Den sidste ting, som jeg gerne vil uh, komme ind omkring på her, det er det her med, at vi står nogle gange over for den situation, at vi ikke kan have tusindvis af produkter i vores webshop. Vi er ikke sådan en kæmpe stor webshop, vi vil gerne, vi kan godt omsætte for nogle millioner og noget. Det er sikkert fint, det er slet ikke det, det handler om. Men det her med at bruge sine produkter til mere end én ting, er altså noget af det, der kan gøre, at du kan øge din omsætning dramatisk. Lad os bare tage et meget banalt eksempel. Du har for eksempel en sort strømpe i bambus. Selv er også på Det er et godt eksempel. Vi har de her sorte bambustrømper, og det er sådan med strømper, at det er sådan en klassisk sort bambustrømpe. Det kan være en ankelstrømpe for eksempel. Jamen, den er sort, den er ankel, og så har du den i størrelse 35-38, så har du den måske i 39-42, så har du den i 43-46. Skide godt. Umiddelbart, så kan man sige, hvad kan vi bruge den her til? Vi kan selvfølgelig sige, at vi har sort ankelstrømpe og bambus, lægge dem op på siden, og så kan vi håbe på, at folk i de køber den. Det er en måde at gøre det på. En anden måde at gøre det på, og en mere intelligent måde at gøre det på, hvis man virkelig gerne vil tjene nogle penge og blive fundet på nogle flere ting, og også som ligesom kommer til at fylde noget mere i sin webshop, det er, at vi tager den her meget simple, meget simple sorte ankelstrømpe, så laver vi en produkt, der hedder ankelstrømper i sort til kvinder i bambus, så laver vi en, der hedder ankelstrømper til mænd i sort i bambus, bum, så har vi to. Så kan du sige, jamen hvad skal der så være? Man kunne jo gøre det, at man sagde, at den ene, det ene produkt på ens, ens, webshop, det var til kvinder, der kan man sige 35-38, og så kan man sige 39-40 til 42, og så har vi den til mænd. Der kan vi så sige 39, 42, og så kan vi sige 43, 46. Jamen, det er jo et eller andet sted den samme strøm, men der er jo ikke nogen grund til måske at eksponere en størrelse 43 for kvinder. De er trods alt lidt mindre født end mændene, de har endnu. Så kan du gå helt ud og sige, at du kan også gøre det her, du kan faktisk servere den her for, som børn også. Altså en bambus ankelstrømpe til børn, den har størrelse 35 til 38. Og så kan man sige, at det var det samme som til kvinderne. Ja, men der er jo nogle teenager, drenger øh, drenge og piger, som har de her størrelser. så kan man kalde, det. jeg ved ikke om børn, de har en størrelse 35, men nogen, nogen har nok, sådan lidt ældre børn har nok en størrelse 35 så kan man jo sælge den der. Så i stedet for et produkt, så har du nu tre produkter liggende på din webshop, men du har kun én ingrediens, hvis man kan sige det sådan, nemlig den sorte bambustrømpe. Inspirationen her, hvis du sidder og mangler den lidt, så gå ned til pølsevognen. Det er et fantastisk eksempel. Gå ned til pølsevognen. Dernede der har de ristede løg, de har et brød, de har en ristet pølse. Og så den her pølse den kan du både få ristet, du kan også få den kogt. Så det er den samme pølse, bare to forskellige versioner af den. Så kan du få rå løg, du kan få ristet løg, du kan få øh, agurksalat, du kan få øh, nogle forskellige ingredienser. Så kan du lave en krasser til sådan et brød der med noget sennep Så kan du lave en pølse med brød. Så kan du lave en hotdog. Så kan du lave en ristet hotdog. Så kan du lave pølse med brød, der er ristet. Så kan du lave to brød med en pølse, der er ristet. Eller du kan lave to pølser med et brød. Og så videre, og så videre, og så videre. Og det er alt sammen bare med til, at pølsevognen for relativt få ingredienser er i stand til at lave en ret bred palette af menuer eller retter. Og det er lidt det samme, du skal prøve at slås med på dit webshop. Det vil altså være med til at øge omsætningen. Nogle gange så skal man fortælle folk, hvad produktet kan meget eksplicit, for at de forstår, at det er det, det skal bruges til. Det var sådan set de syv tip. Jeg, jeg håber, du kunne bruge dem til noget. Hvis du sidder og har et 8. tip, som du, du synes, jeg måske lige være lige sprunget lige over her, så du sidder med noget, så er det mega fedt, hvis du lige dropper det en kommentar under videoen her, så vil jeg selvfølgelig vende tilbage til dig så hurtigt som muligt. kan. Synes du, videoen var god? Du kan gerne være flere tips og tricks til, hvordan du kan vækste din online forretning, ja, så kend den øvelsen. Stik videoen like, tryk på abonner, ram klokken, så ses vi igen i fremtiden, og så kommer lige på par videoer her, som du med fordel kan se på. Glæder mig til at ses. Ha det godt så længe. Hej!